Få dit helt eget alt til at merch kan købes i dag på compteen.shop. Eli, er du klar? Jeg er klar. Det bliver fedt, så spiller vi Survivor. Sidste gang vi spillede Survivor, ikke også selv? Der husker jeg det som om, at jeg ikke stemte hjem, men jeg havde chancen. Så det jeg siger her er, jeg synes du skylder mig ikke at stemme mig hjem. Det synes du? Ja. Okay. Hvorfor ikke hedder compteen? Jeg kunne ikke hedde Alien Gaming. Nu hedder DME Gaming. Det kan jeg slet ikke hedde. Jeg kan slet ikke hedde compteen. Choose your cost. Kan ikke bare hedde username? Ah, username. Man kan bare vælge username. Ah, nice. Ah. So nice. Okay, reglerne i Survivor er simple. Der er to hold, og hver dag skal man dyste mod hinanden, og vinderen får lov til ikke at stemme en for sit hold hjem. Også, vi strandede på en øde ø sammen med en ildlugtende el. Hvad nu hvis vi ikke kommer på hold sammen? Hvad nu hvis vi ikke kommer på hold sammen? Jamen så må vi, det må endda klare det bedst. Åh, det er godt nok et flot rør du har der. Du har et flot rør. Prøv at komme og røre ved mit. Ja. Der kommer noget ud af, så se, der kommer noget ud af toppen. Det lyser. Det er en fakkel. Det er en fakkel. Det er en fakkel. Det er en fakkel. Det er ikke et ja, rør. Det er et rør med ild i. Det er et rør med ild i, og hvis man bliver stemt hjem, så skal man aflevere sin fakkel, ikke også? Og man kan købe alle mulige packs her. Og ved du hvad det er? Kan man købe ting? Kan man købe fordele? Og prøv lige at se den der futuristiske pack der. Den er mega dyr, den køber jeg. Du køber den ikke? Jeg har ikke købt den. Åh. Prøv lige, du skulle til at bruge 800 Robux på et eller andet. Okay. Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Okay, så nu. Båden sejler nu, vel? Super. Okay, vi skal sørge for at komme på hold sammen. Meget vigtigt, det. Så ved jeg simpelthen ikke, hvad vi gør. Okay. Okay. Velkommen til Survivor. Mit navn er Jeff, og jeg vil være jeres vært. Please vote for me for leader. Eller stem på mig. Stem på mig. Alle sammen stem på mig. Hvor kan vælge hende? I am a famous YouTuber. Vote for me. Jeg har måske købt den der dyre en. Hvad? Har du brugt 800 Robux? Jeg har måske købt den, siger jeg. Måske. Vi tager Redemption, eller? Redemption? Jeg tager lige med det, du er, altså. Der er oh yeah. Der. Så får man en ekstra chance. And the game mode selected is... Classic! What Classic. The crap? Classic! Hvad sker der? Du skulle stemme på Redemption? Jeg stemte på Redemption! Okay. Oh. Nu skal vi stemme på... Kan jeg stemme på mig selv? Jeg stemmer på compteen Gaming. Sådan, mander. The votes have been cast. Compteen Official has been select... Micah Foxy! Hvad sker der, mand? Nej. Okay, nu er der 50-50% chance for, at vi kommer på hold med hinanden. Oh, okay. Men der er også 50-50% chance for, at vi kommer på hold med hinanden. Hey. Så vælger han bare Johnny. Så Johnny bare vælger... Ja, ja. Så kender Foxy, man Mike igen. Ja, Compteen Official! Louis. Det er jo tredje valg. Oh, ja. Okay, El. Du skal sørge for... Kom nu, Mike. Tror du overhovedet, at den nogensinde bliver valgt, compteen? Nej, jeg tror det ikke, mand. Foxy. Nej, det er Mike. Kom nu. Det Mike. Mike. Ej, nej. Altså, El, jeg blev valgt som nummer 2 eller sådan noget. Ja. Du bliver valgt som nummer sidst. Du skrev også, at du var meget famous YouTuber, jo. Det var det, der har gjort det. Kom så, Mike. Vælg mig. Ah, vi har gjort det. Ej, han valgte kun, fordi han skulle vælge en. Han var helst fri, tydeligvis. Ja, det kan godt se. Ah, vi ryger så meget hjem med det samme her. Nej, det kunne være. Det sker ikke. El, vi skal altså... Vi skal pool vores stemmer, så vi får stemt andre end os selv ud. Det nytter ikke noget, at vi bliver stemt ud som nogle af de første. Nej, det er dumt. Det er drenge mod pigerne hold! Ja. Det er drenge mod pigerne! Nej. Det sidder slet ikke. The next challenge will begin soon. Okay, jeg skriver hej for. Prøv lige at se, hvordan jeg lyser herovre. Ja. Det gælder om at komme ud i de her buske og finde de der ting, der er der. Nå ja, det er rigtigt, ja. Men jeg synes allerede, jeg har vundet lidt med alle de Robux, jeg har brugt, så det... Du har brugt noget Robux på en fakkel. Jeg har også fået en halskæde. Du har en fakkel til 800 Robux selv. Ja, men prøv at høre, det er den bedste nogensinde, jo, compteen. El, jeg kender ikke den her. Hvad skal vi? Hvad er det nu, vi skal her? Jeg kan huske det. Jeg kan huske, jeg har set banen før, men jeg aner ikke, hvad jeg skal. Okay, det er vigtigt, vi vinder, fordi jeg skal ikke stemme hjem. Eller? Nej. Dig up and retrieve a bag. Okay. Okay.
Click sandbars and touch opposing players to steal their bag. Okay. Jeg ser det. Sådan. Jeg ser det. Det med flest point. Immunitet. Ja. Go! Hvor er vi? Nej, jeg kan ikke gøre noget. Nej, vi kan ikke hjælpe. Kom nu! Good luck, good luck. Har han allerede fået? Stjæler han for de andre, eller hvad? Bare stjæl. Der er en taske derovre. Stjæl den. Stjæl tasken. Tag tasken! Hvor skal man hen med den? Skal man bare tilbage med den? Ja, ikke bare hernede måske. Oh yeah! Yes. Oh yeah! Nice! Så er Larsen, der skal spille Planet Coaster, mand. Han skal spille Planet Coaster senere. Go! Grav. Hun har en taske! Nej, de gjorde ikke noget! No! De sucks! Ellers er det dig! Ja, jeg venter bare. Jeg venter på, at de har fundet en. Ja. Gør det. Du står bare og camper på det. Ja. Der var ikke noget der. Er noget herovre? Hun finder en nu, det er helt sikkert. Ja. Taske! Sådan. Dej! Nej! Okay, så er det. Hvad sker der? I stikker til det der? Ej, jeg vil stjæle. Det gik ikke så godt. Nej, det gør camper du også? Kom, Kien camper også lidt. Nej, du graver lidt. Der er en taske, kom, Kien. Jeg kan love dig for, at der er en taske, mand. Sådan, kom, Kien, gør det. Yes. Oh yeah. Sådan. To. Kom, Kien. To. Okay. Har du set min halsskede her til? Hun camper! Du har et flot halsbånd på. Ja! Løb! Kom så! 3-2! Ja! Yeah. Sådan. Kom så, Larsen. Okay, vi har den nu. Vi har en taske. Oh. Vi har begge taskerne. Har vi ikke? Sådan. Vi har to gode tasker. Sådan. Skal jeg ikke igen, eller hvad? Nej, vi har vundet nu, El. Vi vandt... You won the challenge. Vi er Team Ventus. Prøv at se, min halskede ser meget pænere ud nu, kom, King. Prøv at se her. Må se din halskede. Wow. Det ligner sådan noget... Det ligner sådan noget alien noget. Ja. Jeg er sikker på, at det var alle pengene værd. Jeg er meget glad. Meget glad. Får vi lov til at se? Hvorfor leder vi ikke hele tiden? Vi skal hele tiden lede efter de her ting der. Kun der ikke leder. Alle andre leder. Jeg kører noget i shoppen, kan ikke det? Crates, det vil jeg ikke have. Crates? Emotes. Standard crate. Hvor er det, man kører de der særlige ting, der hjælper en? Det vil jeg faktisk ikke. I want to buy stuff. Kan det også være ude i vandet egentlig, de der ting der? Jeg ved ikke, det er dig, der har spillet det mest. Jamen, det betyder ikke, at jeg spillede det meget jo. Jeg tror, jeg har fundet noget en gang af de der ting der. Jeg mener, det var en busk. Jeg ved, om vi får lov til at se deres sådan stammemøde. Det tror jeg, vi gør. Nu må vi lige se. Spændende nu. Hvem ryger ud som den første i Survivor? Det ser vi ikke. Det er meget. Så kan vi bare lede videre efter de ting, der går. Jeg vil gerne lige se, hvem vi stemte ud. Det vil jeg også gerne. Og vi kan følge med sådan. Welcome, Lux. Hedder det Team Lux, eller? Det kan godt være. Team Skrald hedder det. Mega Team Skrald. Jeg har ikke fundet noget endnu. Har du fundet noget, Sørst? Nej, tror jeg ikke. Altså, hvis vi ikke kan købe dem, så er de sikkert ikke med i spillet mere. Jamen, jeg tror ikke, man kunne købe dem henne ved... I den her butik. Der var sådan et skilt, man kunne købe det ved, så vidt jeg husker. Jeg fandt en coin! Det kan jeg bruge til 0! Jeg ser noget. Oh god, ham der tager den. Han har ikke set den. Det var bare en coin mere. Crap. Jeg sidder herovre. Jeg gider ikke lede. Jeg hader at lede. Jeg sidder her med min lysende ting til 8. Han har en mand i en ham derovre. Og han har en bombe på sit rør! Nej! Føl dig snydt nu med din 800... din 800 stykker. Kan jeg købe det med bomben på? Kan jeg købe det med bomben? Jeg ved det ikke. Du vil have det mand i rør? Ja, føler mig lidt snydt lige nu. Det var bare en snært. Se, det var hernede, man kunne købe det alt. Ved det her, den her tavle herovre. Ah. 4 votes på ham der! Det er fordi, han har et skrald navn. Super Idol. Vote steal. Nå, så spawner man dem. Okay, ekstra vote. Okay. Okay, kunne alle se, at jeg havde spawnet Super Idol der? Jeg lagde ikke mærke til noget. Fedt. Alle kunne sikkert se det. Jeg har et Super Idol. Den kan bruges efter stemmerne
er læst op. Okay, har du fået den, eller er den spawnet på øen? Oh god, den er sikkert bare spawnet. Jamen, det er det. Åh nej, jeg har lige brugt 139 robux på noget, jeg ikke engang har fået. Ja, jeg brugte 800 robux på noget, jeg rent faktisk fik. Åh nej, den er der. Alle kan få den nu. Ej, hvor er det skrald. Skal jeg eddermame ikke være nogen andre, der finder den. Yeah. Det er altså ud at finde den der el. Der er du nødt til lige at give den op med. Jeg har købt sådan en, så der kommer hints. Eller så man kan finde ud af nemmere, hvor de er. Vi skal ud og finde den i en eller anden busk, jo. Crap! Hvad for noget dive dwelling? Oh no. Oh no, har jeg prøvet den før? Hvad skal vi her, el? Jeg ved ikke, mand. Men jeg glæder mig helt vildt meget. 354 pro er smidt ud. Åh nej. Jamen, det er fint. Det er fint. Så længe det ikke er os, så er det fint. Lad os se. Vi skal samle perler. Okay. På 15 sekunder. Okay, fedt. Okay. Jeg ser det. Den er god til den her, kan man give. Det er jeg sikker på. Oh yeah. Den er sikker. Jeg vil bare ikke være først. Der må gerne være en anden en, der går før mig. Så jeg lige kan se, hvordan man gør. Jeg finder dem alle sammen. Ikke noget problem. Hvad sker der til mig først, mand? Har du fundet nogen, Kamgin? Jeg har fundet en. To. Sådan. Jeg fik to! Det er svært, det her. Der er altså ikke fyldt med perler dernede. Jeg fandt kun en. Sådan, mand. Har vi en nede? Nu står der 3-3, el. Nu er det dig, el. Jeg har sikkert bare taget den, der var tættest på og nemmest. Der er en her. Jeg kan ikke hjælpe, kan jeg? Der er en herovre. Jeg kan lige præcis ikke hjælpe, el. Okay, der er en mere her. Det er tre. Vi er bagud nu, el. Jeg fandt tre, mand. Vi er bagud. Du er helt vildt dårlig. Hvad? Jeg fandt flere end dig. Du fandt kun to. Jamen, det er jo forskelligt, hvor mange der er, ikke også? Nu står det 9-6. Hvordan finder de dem så hurtigt? Jeg ved det ikke, mand. Kan man slå hurtigere, eller hvad? Skru lige ned derovre, mand. Hvad sker der? Eddermame dårlig stil derovre. 10-7 nu. Kan du ikke sige til Jeff? Skal du ikke sige til Jeff, de snyder? De snyder mega meget, Jeff. 11-8 nu. What? Nej. What? 12-8. Hvordan kan vi suck så meget til at finde perler? Det var fordi, du kun fandt to. Det var da ikke der. 13-8. Nej. 14-9. De er dobbelt så mange som os snart. Okay, nu. De snyder helt vildt meget. De har 17 perler nu. Vi har 11. Altså. Ej, nej. Med mindre de drukner derovre nu, så taber vi. Sådan. 12. Kom så, en til. Lad os lige hælde lidt ind på dem. Flere. Flere på 18. Crap! Nej. Find nu. Kom, Keen. Nu finder dem alle sammen. Find dem alle sammen. Alle sammen. Jeg gør det. Kom så. Goddammit. Jeg synes, jeg rørte ved en til, den fik jeg ikke. Goddammit. 21 har de. Skal ikke give mig skylden. Det er din skyld. Hvad sker der derovre? Hvorfor er pigerne så gode til det her? Jeg ved det ikke. De er drenge bare, de stinker til at finde derovre. Perler. Nu er nødt til lige at finde et par stykker. Det går ikke, det der. Der er en her. Ja. Yes. Du har ikke fået den ikke? Nej, du gør ikke. De andre får bare fire. Nej. Jeg har fundet en perlekopi. Sådan. Elgen har fundet en perle. Jeg kan ikke nå dig over, mand. Nej, du kan ikke. Oh my god, Jesus, man. Christ, mand. Nu står der 24. Du fandt en perle. Det var fordi, den ikke blev taget. Der var to andre derovre, jeg kunne ikke nå dem. Det var det dårligste, nogen nogensinde har fundet. Du havde taget mine svømmefødder. Der er nye perler hver gang, jo. Ja. Okay, fedt. Fedt, el. Ja, det var dig, der kostede os den her, Kamkin. Du fandt én perle. Hvis nogen skal stemmes hjem, så er det Elgen. Jeg stemmer Kamkin ud. Lad os lige aftale, at vi ikke stemmer på en anden. God idé. Hvis vi er nødt til at pulle vores stemmer og stemme på en eller anden. Men hvad er det, nødt til at finde de der ting, du har ja, spurgt? Jeg leder. Og siger, altså, at de skal være i de der buske, hvor man ikke kan se dem. Jeg tror, de er i busken her. Siger bare, jeg har ikke set skyggen af nogen af de der idoler endnu. Nej, der er sikkert ikke. De kan jo godt være, at de er blevet fundet, og så er der en, der har dem nu. God, det er altså bare crap. Man. Det er altså God bare crap. Goddammit. Jeg tror, jeg gjorde det samme sidst, så købte jeg også i den tro om, at jeg ville få det. Og så havde jeg det bare slet ikke. Jeg er ret sikker på, at du gjorde det. Ja. Der er en eller anden, der har det nu, og bare, yeah, hvor fedt. Tak skal du have, Kom Keen. Og så bare, det var good så let, mand. Kom Keen Gaming. Ja, det var fedt, at du lige brugte den på mig, så. Der er fordi, jeg ikke ved, hvad vi sådan skal kigge efter, for at være sikker på at finde den. Det er også bare... Nu skal vi skal ikke stemme
Ingen også skal stemmes hjem her, det må du love mig. Jeg stemmer ikke på dig. Skal vi ikke stemme på ham, der skal spille Planet Coaster? Han skal alligevel spille Planet Coaster. Vi skal ikke stemme på en dansker. Men det kan godt være, at han misforstår, der stemmer på os i stedet for. Åh, det må du ikke sige for sjov. Vi stemmer på Muhammad, skal vi ikke gøre det? Eller Johnny. Ja, jeg sidder også de to, jeg tænkte. Men vi skal stemme på den samme. Johnny, han er YouTuber. Skal vi ikke stemme YouTuber nu? Jo, vi stemmer på Johnny. Johnny fandt heller ikke nogen perler, vel? Det er selvfølgelig ærgerligt, at Johnny ikke fandt nogen perler. Og du skal skynde dig at stemme, man har kun lidt tid. Nej. Så står Mike bare op. Okay, hvor er han der? Johnny. Johnny YouTube. Sådan der. Okay, og hvis jeg bliver stemt ud nu, ikke også? Så hisser jeg mig sådan seriøst sygt meget op. Seriøst sygt meget op? Okay. Seriøst sygt meget op. Hvorfor sidder vi tre tilbage her? Det er et godt spørgsmål. The Super. Oh, det er fint. Ja. Det er super. Johnny? Johnny. Johnny. Det er YouTuberen. What? Kom, nej! Mike? Mike. Okay, det er meget lige nu. Der er i hvert fald to på Johnny og to på The Super nu. To på Super. To på Super. That's two votes, Super. Two votes, Johnny. That's two votes, Johnny. Der er tre, der har to stemmer nu. Åh oh, nej. Er der overhovedet flere tilbage, der kan stemme? We have a tie. Vi har et slips. Ja. Hvad? Skal vi have 20 sekunder? Du kan ikke bare stemme. The place... Jo. Vote Johnny. He didn't find any pearls. Det ved jeg ikke, om passer. Han fandt ikke nogen perler. Okay, jeg stemte på ham, fordi han fandt jo teknisk set ikke nogen perler. Ude med Johnny. I'm Danish. Hvad det? Sådan. The decision was made. RIP Kom Keen Official. What? Johnny. Johnny. Ej, det er altså ked af, Johnny. Jeg følte ufortjent, at det er dig. Ja, du fandt virkelig mange perler. Han er mega irriteret over, at jeg sagde, okay. Johnny, det kunne ikke være anderledes. Hvis du ser den her video, så... Ja, du fandt ikke nogen perler. Din fakkel er blevet slukket. Havde du brugt 800 Robux på en bedre fakkel, så kunne den selvfølgelig ikke slukkes. Ja, så kunne han ikke slukke den, og så var de nødt til at stemme igen. Vi overlevede vores første vote. Sorry. Nice! Okay, så er der altså slut med at tabe de der åndssvage dyk efter perler, jeg skal komme efter dig, mand. Lad os købe nogle flere idols. Ja, det er en super god idé. Spawner nogle flere her. Bare køb alt det der stof der. Spawner dem alle sammen. Jeg vil se nogle af dem. Du spotter bare alt muligt. Vi finder nul af det. Jeg vil bare se dem. Du giver bare fordel til alle mulige andre. Ja, hvor er de henne? Lad os se, om vi kan finde dem. Oh no. Det ville altså være fedt, så vi fandt nogle af dem. Det kunne være skønt, hvis noget af det, du har brugt ros på, vi også fik noget af det der. Jamen altså, jeg er jo glad. Jeg har jo trods alt fået den der lysende pæl der. Det gør ikke noget. Fakkel. Den er skrald. Den viser virkelig, at jeg ikke er bange for at bruge Robux. Den sucks, det er hvad den gør. Hvem stemte på mig? Jeg håber, det var Johnny, der stemte på mig. Og Johnny så er ude nu, og nu er jeg venner med alle. Picture perfect. Var det ikke den her, så du er mega dårlig? Åh, nej, den var jeg så skrald til. Det skal gå så sygt stærkt, det her. Der er nogen, der bare spiller det her alt for meget. Okay, Kompien, vi skal vinde den her. Ja, skal altid vinde den. Holden er ikke blevet lagt sammen endnu, eller? Nej. Jo, de er. Holden er blevet lagt sammen, mand. Ej. What the crap? We got this. Det we her. Got this, Kom Keen. Vi har den her. Der er kun en af os, der kan vinde det. Jamen, det, altså, så længe det ikke er nogen af de andre, så er det fint. Okay. Ej, der er allerede nogen, der er sygt langt her. Alien Gaming. Hvor mange har du fået sat på plads indtil videre? Ret mange. Og nu sidder der en løgn af, ikke? Den er jo mega nem, den her, mand. Kan du love dig for, den ikke er, mand? Jeg vil ønske, at jeg kunne tage flere klodser. Sådan der, ja. Sæt den nu, da! Ja, nogle gange vil den bare ikke sidde. Nej, det synes jeg ikke. Kom nu. Det koster mig dyrebar tid, det her. Dyrebar tid for Alien Gaming. Jeg mangler... Nej, jeg manglede én blok, hel! Var det dig, der gjorde det? Det var mig. Nej! Ja! Alien Gaming! Crap! Okay, I kan ikke stemme på mig, for jeg spawner lige nogle flere, så nogle flere ting her. Så kan man ikke stemme hen af i aften.
Botox skal også. Hold op med sport alt det der, vi finder dig aldrig. Der må da være nogen, der finder noget af det. Jamen, det er der sikkert. Der er sikkert alt muligt, der har alt muligt fedt. Okay, okay. Men vi stemmer stadig sammen, ikke? Jo. Indtil der kun er også to tilbage. Så du kan stemme flere. Jeg har spurgt alt muligt. Jeg leder. Jeg har fundet 0. Jeg tror ikke på, at du har spawnet noget, Smidt. Jeg har købt det i alle mulige ting. Der er ikke noget, mand. Jeg har købt helt vildt meget, altså. Der er ikke noget, mand. Robux igen, altså. Jeg fik ikke noget. Nå, men det bliver en interessant øgeråd. Det kan være, nu må I gerne vise idolerne frem, eller idolsene frem, og så er der bare... Så hiver alle bortset for os 200 frem. Alle andre har. Okay, vi skal stemme på The Super. Han fik 2 stemmer sidst. Så lad os lige... Der var nogen, der var af med ham. Lad os pool vores stemmer. Ja. Og stemme på The Super. Okay, Super. Ned med Super. Jeg har gjort det. Sådan. Jeg stemte på ham. The Super. Det er fordi, han ser så ondt ud i ansigtet. Ja. Hvorfor er jeg sidste vælger her? The Super. Det var der blev sidst færdig, jo. Okay, det var løgn. Jeg var én blok fra det. Hvis The Super har en hidden immunity idol nu, ikke også? Fordi du har spawnet 200 af dem. Det kan lige så godt være dig. Altså, jeg kunne ikke købe dem, jo. Jeg kunne ikke købe Superen. Nej, jamen, den kan man først våge. Den kan man smide, når man har fortalt stemmerne. Dådan. Yes! Yeah! Ude med Super Mike. Mike. The Super! Okay. That's 2 stemmer. Oh, yeah. 2 på Mike. Vi skal da blive en. Yeah! The Super. That's 3 votes, and that's enough. Nu skal han bare ikke have det der super duper idol. Det er dig, der har spawnet det. Ja, det skal jeg stoppe med. Det kunne være fedt, hvis han havde det. Og så måtte han bare pege på en eller anden, der skulle hjem. Ja. Der er en, der har det. Tror du ikke? Det var derfor, den ventede så lang tid. The Super Tribe has spoken. Din fakkel er slukket. Det er tid for dig at tage hjem. Ses på grillen. Ja. Okay. Mine ben lyser. Jeg er meget glad. Det gør de også, ja. Det er som bedre kan se, der når man skal stemme derhjem. Ja. Der er ikke nogen, der har stemt på mig endnu. Okay. Ud at finde idoler, alt. Ud at finde. Skal vi spawne nogle flere? Vi har ikke fået den eneste af endnu. Der er jo tydeligvis ikke nogen. Top of the mark. Nej, var det ikke den, jeg var helt ekstremt dårlig til sidst? Er ikke den der, hvor vi skal skubbe hinanden ned? Nej. Jeg forstår ikke den her. Ja, den er jeg ikke set. Der er nogen, der er helt sindssygt til det her. Jeg er sikker på, at vi kan gøre det, Kim King. Hvis vi bare lige tager os lidt sammen. Jeg er samme farve som Larsen her, og vi har begge to pink skrift. Men er I på hold sammen? Ja, jeg tror, vi deler op i hold. Okay, vi skal op. Potatoes. Nej, vi kan ikke være på hold sammen, det der. Der er der kun én, der kan vinde. Hold kan vinde. Det er noget vås. Der er jo nogen med kun ét hold på. En på hvad? Mike er bare alene, sådan det jo. Sådan kan det gå jo. Okay, jeg tror bare, jeg trykker bare helt vildt. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare vinde. Det er jeg også. Jeg ved ikke, hvad man gør. Sådan er. Okay, jeg vil lade mig ned her. Det er dumt. Ja. Nej, jeg skal ikke trille ned. Hold nu op med det der. Så er der ned med alien. Ned med dem der. Ned med alien. Så er meget godt lige her. Hvordan gør I det der, mand? Jeg ved det ikke, mand. Jeg trykker bare helt. Gør du ned med her, mand? Jeg faldt ned igen. Okay, alien ud af den kommer. Nej, jeg faldt også ned. Jeg er helt ned i vandet. Stop med det, mand. Jeg ved ikke, hvordan man gør det her, mand. Okay, der er en af dem, der er nærmere sig 50 her. Mike har 50. Jeg er på jeg er også på 50. Nej, okay, gå efter ham. Gå efter Mike. Han vil lige ved at få ham der. Nej, der røg jeg ned, el! Jeg er ude af den her fight, så. Men når vi får Mike nu. Vi er nødt til at få Mike ud. Han er lidt for god. Han er lidt for kickhøj. Ned med kick-høj. Mike. Kom nu, Mike. Jeg ved ikke engang, hvad der... Nu er han på 70. Jeg faldt ned igen! God damn it, Camp King. Nu jeg prøver. Sammen. Jeg gør mit bedste, mand. Jeg er ude igen. Det kan være, det er mig, der kommer til at slå det ud. Ja, det var formentlig. Mike har 85! Crap! Nej. Nu skal jeg med at have nogle nye superidoler. Mike. Hold op, Mike. Jeg synes måske bare, han skal have et klap på skulderen. Jeg synes ikke, han skal have immunitet. Jeg synes, det er lidt voldsomt at give folk immunitet, når de vinder. Det er ufortjent. Ufortjent. Ja, han var jo bare mest voldelig. Han var bare mest voldsom. Det skal overhovedet ikke belønnes på den der måde. Men nu skal vi stemme på Mohammed. Nå ja, han fik 2 stemmer også, jo. Og super. Ja. Ja, det er rigtigt.
Der er Johnny og... Nej, der er Mohammed og Mike. Og Mike har immunitet. Så vi er nødt til at gå efter Mohammed, ikke også? Ja, det er, hvor vi ved, stemmerne bliver placeret. Jeg ved ikke. Mohammed er her ikke mere! Eller er han? What? Er Mohammed her ikke mere? Åh, det kan være, han har et andet... Han står bare ikke på listen deroppe i toppen. Men det kan være, han har valgt et andet navn end sit playernavn, selvfølgelig. Okay, rolig, rolig. Rolig. Han er der selvfølgelig stadig. Også. Vi finder ud af det. Vi finder. Hvor er den der... Hvor er de der idoler? Åh, jeg ved ikke, mand. På træerne? Jeg er bare op, mand. Ved du hvad? De spawner ikke noget. Der er ikke, nej. Det er bare sådan et sort hul, du kan kaste din Robux ned i. Ja, og der er nogen ude på vandet. What? Der er en person, der hopper ude på vandet. Men det kan godt være, de er under vandet. Men det kan godt være, der er også noget under vandet. Oh my god. Jeg hader det her. Hvor mange er vi tilbage? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi er 6 tilbage. Mohammed er ikke tilbage. Vi kan ikke stemme på Mike. Crap! Lars Mobia fik en stemme også. Doc Wow har fået en stemme også i hver runde. Vi stemmer på Doc Wow. Vi stemmer på Doc Wow. Jeg er misundelig på hendes ben. Så hun skal ud. Hendes ben trækker ja. Lidt for meget opmærksomhed. Men hvis du smider hende ud, okay. så er det dine ben næste gang. Nå, så kan være, at jeg tager dem af til næste gang. Doc okay. Wow, you're going down. Du har en mandig farve over dit hoved, eller? Ja, det er smukt. Det er smukt. Come okay. Clean official, you're up. Okay, jeg stemmer på Doc Wow. Gjort det. Oh my god. Det er så spændende! Kom nu! Jeg tror også, man kan bruge det der superidol for andres vegne. Så det kan være, at Lars Mobier har et, som man så, hvis jeg bliver stemt ud, så bruger han det for at redde Comkeen. Det kan også være. Altså, jeg har også købt Vote Steel og Vote Block og alt muligt. De er altså meget værd, når vi kun er, når vi så få tilbage her, tænker jeg. Dog Wow! Okay, der. Okay. Potatoes. What? El, nej! Nå, men okay. Vi har jo stemt det samme, jo. Doc Wow! Ja, der er i hvert fald to på Doc Wow, ikke? Jo. That's two votes, Doc Wow. Okay, og potatoes også. Okay, det var alle stemmerne. Super, vi sikrer lidt endnu. Okay. Jamen, det er jo det, der stemmer på os, altså. Jeg ved det ikke! We have a tie. Vi har fundet slips igen. Hvem er det, der går og taber slips på dem? Jamen, vi skal bare stemme på den samme, jo. Vi stemmer på Doc Wow, jo. Doc Wow. He going down. Was not finding any pearls. Det er så tavlet. Ja. Ja, men det er jo rigtig nok. Vedkommende fandt jo ikke nogen perler. Så. Men omvendt så gør jeg også opmærksom på mig selv sådan nu her, ikke? Jo. Nå, vi kan jo ikke. Jo, vi kan også stemme. Jo, den kommer der. Okay, Doc Wow, you going down. Sejr. Alright. Okay. Rolig. Altså rolig. The decision was made. Doc Wow. Yeah. Doc Wow. Yeah. Wow. 100 ADP, mand. Ses dig med de lysende fødder. Var det, nej, det var ikke Doc Wow. Var det Doc Wow, der havde de lysende fødder? Ja, det var. Ude med hende. Ja. Sluk hendes fakkel. Oh yeah. Jeg tager de der sko fra hende og giver dem til mig. Jeg føler, det bliver tæt nu. Men Mike må være næste, ikke også? Jo. Så Mike skal ikke vinde igen. Kis ham op, nej. Hvis Mike vinder. Nu går jeg ud i vandet. Ja, også i vandet. Paddle platform. Oh nej, El. Oh okay. Nej. Den var du helt vildt god til sidst. Nej, du var bare åndssvagt god til den her vinde. Eller hvad er det den her? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan ikke huske den her. Jeg har ikke vundet noget som helst overhovedet, El. Hvad er det for noget med immunitet? Det er dårligt stil, hvad mindre jeg vinder. Ja, det vil jeg også sige. Complete the pattern displayed on the board. Oh nej. Den er sikkert helt vildt svær, den her. Det tror jeg også. Den ser mega svær ud. Skal jeg huske noget med farver? Hvad er det for noget? Okay. Oh nej. Jeg vil ikke huske farver. Ja. Kom nu her, jeg trykker og trykker. Man ved bare, at Comkeen han bare kæmper lige nu, fordi ja. Han er mega stille. Der er nogen af dem, jeg ikke kan trykke på, Comkeen. What? Jeg gjorde det sgu da. Hvorfor er den ikke færdig? Jeg ved det ikke. Der er nogen af dem, jeg ikke kan trykke på. Du skal være tættere på. Jeg prøver. Du skal være tættere på med kameraet. Jeg står ovenpå en af dem, og så kan jeg ikke. Comkeen Official won the challenge. Det giver jo ikke nogen mening, det der. Ja. Yeah. Jeg fandt ud af det, da jeg skulle lave den der, hvor vi skulle grave. Jeg kunne ikke finde ud af, hvorfor jeg ikke kunne trykke, men jeg skulle bare zoome ind med kameraet.
Det er der, de kunne da godt lige skrive snuden op i, altså. Kunne da godt lige sige. Ah, El, you suck. Kom, Kina, hvor er det? Alle sammen stemme på El. Hold op. Nej, ikke stemme på El. Ah, vi er sammen, vel? Hvordan? Altså, jeg har købt så mange ting, og der er ja. Ikke noget af det, der er her. Nogen har alt muligt fedt stof. Som ikke ved, hvordan man bruger det. Eller så vender det til sidst. Jeg tror ikke, de vender. Jeg tror bare ikke, de ved, hvordan man bruger det. Men denne her gang har Kamkin immunitet. Jeg finder nul herude i vandet. Jeg ved ikke, hvor der kan være stof henne. Jeg ved det heller ikke. Det giver ikke nogen mening. Jeg har tjekket alle busken på hele øen. Der er ikke nogen af de der ting. Der er nogen, der har taget dem for os. Der er nogen, der har bøffet dem alt. Det er helt sikkert. Stemmer du på Mike? Ja, det gør jeg. Sådan. Dog, man kan ikke bruge de der idols kigger. Mere. Yes. Det sagde han lige. Man kan ikke bruge idols mere. Mike, you're going Mike. Down. You're going see down, Mike. Mike. Mike is gone. Mike. Der er kun tre tilbage nu, El. Sådan der. He's not too many pearls. So good. He was so... Der er kun os og Larsen Mobjer tilbage. Åh, oh, nej. Det vil sige, Larsen skal ikke have lov til at vinde. Det skal være en af os, der vinder, El. Det skal være os to. Jamen, en af os skal vinde den næste challenge, så han ikke kan stemme en af os hjem. Okay. Jeg danser. Jeg er sikker på, at det giver sejren. Du skal finde de der... Han er altid ude at lede efter. Vi kan jo ikke bruge dem mere, sagde du jo. Jamen, der er de der vote steals og sådan noget, kan man godt bruge, tror jeg. Nå, men de findes jo ikke. Nej, du har ret. De er der ikke. Der ligger et super idol et eller andet sted, og ingen bruger det. Det er spawnet i et andet spil. Oh my god. Hvad sker der nu, El? Nå, det er finalen, så. Finalen? Skal vi ikke lave en eller anden en challenge, eller? Nej, nu skal vi stemme jo. What? Det er godt, jeg lige har skrevet til Mike, han er rigtig god. Please welcome our jury. Oh, dog, wow, so good. Oh no, good. Hun er så sur på mig. So pretty. The best jury. I have cookies for you if I win. Åh, oh, nej, det er så spændende. Men der er kun, det er jo kun én jury. Dog, wow. Mike var også med inde, men han er væk nu. Han er ude nu. Dog, wow, you're up. Så hvad gør hun nu? The vote has been cast. Er det hende, der bestemmer, eller hvad? Hun peger bare på en, der har vundet, eller? Oh, tak, han siger Larsen, vi er den eneste, der ikke er fedtet. Det er så spændende nu, El. Har vi gjort det? Har vi alle sammen vundet? Nu sidder vi her. Hvad skal der ske? Hvad skal der? Det er lige forfærdeligt, vi er uden for indflydelse lige nu. Dog, wow, har vi gjort det, eller? Åh oh, nej, hun sender en smiley. Du sender en smiley. Nu sender hun en smiley. Det er vores kode. Det er vores kode. Nej! Larsen, du fandt! Larsen, du skulle spille Planet Coaster! Hvad sker der? No. Og Winky smiley. Nej, nej, oh nej, nej. Oh my god, my first time. Ej, hvor er der blevet snydt her. Det er helt vildt. Jeg smutter. Ses. Oh, nej. Hvor man kan man rejse? That's cheating. Hvad? Larsen Måbjerg, hvad sker der, Larsen? Kunne du ikke lige have givet Alien og kom King Chang? Sig, det er det. They are... Han er 8. Johan har behov for hjælp. Nej, hvad sker der, mand? Nå? Jeg føler, jeg blev snydt for sejren. Vi får aldrig lov til at vinde i survival. Det er helt vildt utroligt. Men jeg synes, igen kom vi begge to så langt, som man overhovedet kunne. Tæller det ikke lidt det som en sejr? Det synes altså, jeg faktisk, det gør. Vi kan ikke gøre for, altså de koordinerede jo stemmer. Det kunne vi jo aldrig finde på. De koordinerede stemmer, det må man selvfølgelig ikke. Vel, det er jo selvfølgelig snyd, ikke? Det må man ikke, nej. Det er jo snyd, og man må ikke snyde. Ja, det må man ikke. Der er blevet snydt der, det er helt sikkert. Men jeg tænker, El, vil du lave sådan en Elje-outro-rap med din 800 Robux-fakkel? Ja, jeg tænker, jeg gør det på elsk. Ja, gør det på elsk. Like, subscribe til Kamkin Gaming, og tak fordi I så med alle sammen. Vi ses forhåbentlig i en anden super fed video. Lige her på Kamkins kanal. Nice! Ses, mans.